Hej, jeg hedder Martin. Hvis der er en ting, der er en must have, så er det selvfølgelig en Napoleon-grill. Og hvis der er en anden ting, der er en must do, så er det selvfølgelig Napoleons hatte på en Napoleon-grill. Og det skal vi lave i dag. Jeg har alle ingredienserne her. Det jeg skal gøre, det er selvfølgelig blande alle ingredienserne sammen. Man skal have to ting. Man skal have en dej, så skal man have noget fyld. Og så til sidst skal man have en chokolade, som man eventuelt kan dyppe dem i, hvis man vil det. Og det kommer vi til at gøre i dag. Så jeg skal gå ind og lave to slags dej klar. Og så har jeg en kagerulle her til at rulle dejen ud med, fyldet kommer ind i, så bliver det foldet, og så kommer det ind i grillen. Så har jeg fået lavet dejen, jeg har fået lavet fyldet, og det gør man minimum en time, inden man skal lave det, gerne to timer, og måske også dagen før. Gør man dagen før, så tager det også lige ud en halv time, inden man skal begynde at rulle det. Når man ruller det, flormelis på et bord, flormelis ovenpå, og så en kagerulle rullet ud, indtil det er et par millimeter, måske 3 mm tyk. Og så kan vi sådan set bare begynde at forme dem nu her. Måden man gør det på, det er, at man finder et eller andet rundt, og så udstikker man den. Gør sådan der. Nu viser jeg bare lige en enkelt her. Sådan der. Så har vi sådan en rund form der. Og så den her kugle her. Man kan lige lave en kugle, der skal ind i. Den skal cirka være 3 gange bredden. Det vil sige, at diameter den her skal være sådan, at den er en tredjedel af, hvad bredden er på, eller diameteren på cirklen. Så folder man op sådan her. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Yep. Og så kan man vælge, hvis man vil, lige tryk inderen lidt ned. Ja. Hvis man vil lade. Sådan der. Så skal man lige selvfølgelig masse en lille smule ind, sådan det klister. Så har man faktisk lavet en Napoleon hat. Så skal den bare over på vores basen herovre. Sådan der. Man kan selvfølgelig også bruge bagepapir, men det er faktisk også lade sig gøre at gøre det direkte på bagestenen. Der. Og så skal det bare ind i grillen. Efterhånden, som man har fået lavet de her cirkler her til at komme fylde i, jamen så det her ekstra dej her, der bliver overskud, jamen det kommer selvfølgelig bare ind og ruller ud igen, så man får brugt det hele, så kan man få brugt alt sit dej. Så. Nu har jeg så formet min Napoleons hatte, jeg har lidt mere dej tilbage, så man kan selvfølgelig lave i 2 omgange. Jeg kommer det på en kold pizzasten ind i grillen. Hvis det bliver sat på en varm derinde, så bliver det lige varmt nok, fordi det får sort i bunden. Så skal man i hvert fald have noget bagepapir eller noget andet imellem. Grillen, som vi skal lave på, er en Napoleon Rogue 425 og på 210 grader, og så skal det have cirka et kvarter. Jeg har lige taget varmehylden ud. Her, der, den står der ved siden af. Der er ingen grund til at have den herinde. Nu står sådan set bare i vejen. Vi lukker låget, og så kigger vi til den om lidt. Imens Napoleon hatten, de har været inde i grillen, så har jeg lige sat chokolade heroppe, og nu har jeg sat sølvpapir over, og det var fordi, det regnede en lille smule, men ellers så behøver det faktisk ikke det. Men det er jo smart, så kan det lige smelte imens der ovenpå. Så sådan der. Vi kigger til den. Sådan. Så kan man lige tage med en kniv her lige. Få dem af. Sådan der. Så fik jeg taget alle mine Napoleons hatte af, lige undtagen enkelt, der røg på jorden. Den smutter derovre. Så skal vi bare lige dyppe i chokolade. Bare lige i bunden. Sådan. Og så kan man selvfølgelig vende den rundt på hovedet, mens det lige ligger tørre. Jeg laver bare lige en 3 stykker her. Sådan. Så ligger det altså tørre her. Sådan, og så er det altså bare at dyppe løs, og så har vi noget lækre Napoleons hatte. Opskriften på de her Napoleons hatte kan jeg selvfølgelig finde ind på Backyard Livings hjemmeside på backyardliving.dk. God fornøjelse, udvikle den.